Hej med jer. Så bliver det tid til en lille madlavningsvideo igen. Og i dag skal vi varmryge noget. Det er en ganske nem proces. Og jeg kan se på rigtig mange af de sider, der ligger på Facebook, at det bliver ultra nørdet for rigtig mange af rigtig temperatur og rigtig tid, og de skal modnes, og de skal tørre og sådan. Ja, nogle gange, så skal det ikke være helt så bøvlet. Og jeg er sådan en person, der godt kan lide, at tingene de, er nemmere at gå til for alle. Så derfor så laver jeg lige den her ganske lille video om, hvordan du kan ryge din egen fisk. Hvis du har en helt frisk fanget øret, så kan du altså sagtens ryge den allerede lige efter fangsten, lige efter den er blevet renset, ved lige at hurtigt salte den. Men jeg går lige igennem her, hvordan jeg laver mine helt perfekte røde ører. Ganske kort tid, ganske nem forberedelse, og det er lige til at gå til. Man kan købe de her almindelige, sådan lidt flade rygeovne til 3, 4, 5, 6, 700 kroner med brænder i osv. Hvor der er plads til et par små portionsfisk i. Jeg har valgt at gøre det en lille smule anderledes. Jeg har fundet en såkaldt fiskegryde i Bilka på et tidspunkt, nedsat. En fiskegryde, den består selvfølgelig af et låg, selve gryden, og ikke mindst består den af sådan en dampindsats, der ligger nede i bunden. Og det er fordi, det er en fiskegryde, der er brændt til at dampe fisk. Den kan altså også bruges til at ryge fisk med, og det er den rigtig god til, fordi den her den er nemlig stort nok til, at der kan ligge en 1,5 kilo øre, godt og vel, på den her og hygge sig rigtig meget. Den har jeg tit med på fisketure, når jeg lige fanger en makrel eller havørred, og det smager fuldstændig fantastisk derude. Rygeovnen her, eller fiskegryden, der kommer rygesmulden ned i bunden, så bliver dampindsatsen lagt ned ovenpå, og fiskene bliver lagt ned på dampindsatsen, så bliver låg knaldt på, og så kan man stille et par spritbrændere imellem. Der har jeg købt et par sinkurtepotter i Bilka. Små fine potter her. Og så er det ellers bare at stille en lille mursten i hver sin side. Eller som jeg har gjort, et lille gammel væghylde, jeg har fundet. Hvor jeg stiller de her tre små spritbrændere i. Fylder op med bioetanol eller husholdningssprit. Og så er det ellers bare at køre løs. Det eneste vi skal bruge af materialer ellers, det er jo røgsmuld, som man kan købe i stort set alle grejbutikker og større supermarkeder. Og så bioetanol eller husholdningssprit. Så er vi køreklar. Først så skal fisken fanges, og det er jo rigtig sjovt. Derefter renses den og fileteres og kommes i en saltlage på ca. 5-6% i et døgns tid i køleskabet. Derefter dubbes den ren med en klud, og så er den klar. Så er fisken blevet lige tørret lidt over med kølmåle og er klar til at komme i rygeovnen. Jeg lægger dem med skindsiden nedad på det her gitter. Og så ellers igen en filet ovenpå, så det hedder, den ligesom samler en fisk igen, så der er skind øverst og nederst og kød imellem. Og de her, de er jo blevet saltet. Jeg har nemlig i den opløsning, jeg lavede, sådan cirka 5-6% saltopløsning, som de har lagt i natten over i køleskabet. Så det er lige til at gå til nu her, så det skal ikke gøres mere, de skal bare i rygeovnen. Så skal vi lige have lidt rygespole lige her. Der kommer sådan, hvad der svarer til en lille 0,5 cm i bunden af rygeovnen her. Og lægger dampindsatsen i. Så kommer det til at ryge op igennem hullerne her op langs siderne. Og så skal fisken på. Så skal filerne lægges ned, og de er som sagt blevet tørt godt af. De er lagt fint ned på resten her. Det her det er så nøjet på 1,45 kilo. Det bliver lagt lidt sådan skind mod skind her. Og det er sådan set alt, der skal til nu. Det, der sker, når varmen den kommer op nu, det er, at den varme den genererer et fiskekød. Det begynder at dryppe lidt vand af og lidt fedtstof af, som drypper lidt ned i det her smuld her. Og det danner sådan en dejlig dampsky hernede. Og nu lægger jeg låg på, og så skal det egentlig bare til at passe sig selv. Således der, så skal vi have sprit i brænderne her. Og sat ild i det, og det passer med, at når de her tre spritbrændere er brændt helt ud, så er fisken færdig. Så skal der bioetanol i tre små sinkurtepotter. Gør ikke noget, vi spiller lidt, fordi det bliver lynhurtigt lige brændt væk. Og selvfølgelig sørge for at gøre det på et ikke brændbart underlag som fliser, som jeg gør her. Så man ikke sætter ild i græsplæner og alt muligt andet.
sådan der, svarende til cirka 3-3,5 dl sprit her. Og hvad det jeg nu har spildt lidt ud over det hele her, så er det nok egentlig bare at sætte ild ned i bunden, så kravler ilden op i alle dem her på en gang. Og så skal gryden bare op og stå ovenpå. Mellem potterne og gryden her er der cirka en god centimeter, så flammerne kan få lov at ligesom komme op under bunden her og give rigtig god varme til det. Og så er det bare at vente. Og det tager cirka 20-25 minutter, så er spritten brændt ud, og det hele er færdigt. Så står fiskene og simmer godt, og røgen stiger op under låget. Og hvis det er sådan, man har lyst til at tilføje lidt ekstra smag, jamen så kan man eventuelt lige gå over og plukke lidt krydderurter, lidt timian, lidt basilikum, og lige komme ned til rygsmule, så får man sådan lidt ekstra sydlandsk krydring derpå. Men jeg synes jo, helt almindelig selvdage, det er rigtig, rigtig fint, for røgen den gør altså det arbejde, den skal. Det her, det er blanding af birk og en lille bitte smule enebær, der er i røgblandingen her. Så er spritbrænderen lige brændt ud. Kommer ikke flere flammer, og jeg tjekker lige om... Jo, man kan godt røre ved låget, ja, så nu kan vi lige se om. Yes! Sådan skal en ny røget øret se ud. Der går cirka 22 minutter. Skinnen kan direkte trækkes af, og så er det altså bare lige lidt nye kartofler og smørsovs. Så er vi klar til lækker mad. Kødet pilles rigtig nemt fra skinnet efter rygning. Her er øret serveret med nye kartofler, smørsovs og lidt lækkert grønt. Og er der øret tilbage, så bland det med lidt creme fraiche og lidt mayonnaise og lidt dillspidser, så har du en rigtig lækker kold øresalat. Tusind tak fordi du kiggede med. Husk at abonnere på min kanal.